Men før dagens fremvisning skal lille Sofie Margrethe forkæles. Familiens chihuahua har ikke fået så meget opmærksomhed, siden baby kom til verden. Og derfor vil Jackie give hende en omgang wellness. Jo, jeg har lige opdaget, at hun har noget i numsen. Og der hun er. Det er Sofie Margrethe. Ja, hun er lidt, reserveret. Sky reserveret. Hvad man kan kalde det for. Og hendes... jeg tror, der er for glat. Sådan plejer hun ikke at være. Altså, hun når ikke engang at hilse på hende, før hun prøver at tage hende op, ikke? Og det gør man som regel ikke. Man sidder lige og, får en reaktion på hunden, ikke? Hun virker lidt... Hvorfor er hun så? Nej. Hvad skete der? Ej, det er ikke okay. Det har hun aldrig gjort før. Aldrig nogensinde gjort før. Jeg synes, det var lige lovligt voldsomt. Er du okay? Okay. Jeg tror, det er, fordi hun ikke kunne lide farverne. Jeg synes ikke, farverne på væggen. Ej, farven på væggen er ikke. Det er jo ikke sjovt. Ja, det er synd for hende. Hvor skal du have nogle masker? Det bliver nok meget spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Ej, hun er ikke så glad for at blive vasket. Hun hopper op ad vasken. Hun hopper op ad vasken. Bare... Piller sig selv. Jackie Navarro er model, blogger og mor på første klasse. Man kan sagtens være lækker selv, når man er blevet mor. Så have noget pænt tøj på og nogle stiletter og være en kvinde. Min mand kan godt lide det. Ja. Sammen med sin mand Nils, som er direktør, udlever Jackie drømmen om børn og familie. Det hus, vi skal have, skal der for minimum være plads til 3 børn, ikke? 4 børn. Ja. 5 børn. Et lille slot, måske. Jeg er blevet bedre venner, ikke? Ja. Så er der fik hun også kram. Ja, kram. Nu, hvor guldklumpen har det bedre, kan Jackie og Nils slappe af. Selvom de er en smule bekymret for, hvad Sofie Margrethe mund kan finde på, når hun skal med på boligfremvisning om lidt. Hun er lidt uopdragen. Ja. Ikke? Hun er lidt forkælet, måske. Ja. Hun har altid været meget forkælet. Hej, hvor er du flot! Du dygtig. Nu må du føle dig lækker, hva'? Skal du ud og score nogle handhunde? Hej.